Hej, jeg hedder Lukas. Jeg hedder Gustav. Og vi vil lave sådan en fem ting, man skal nå på Broby, inden man stopper. Inden man stopper, ja. Og den første ting, det er, at man skal huske, at man skal nå at bade i åen, fordi at det er mega sjovt. Og en ting, man skal nå. En anden ting, det er glidebanen. Det er ligesom nogle arrangementer, der kommer om sommeren, hvor at airtrack bliver smidt ud, og så med en masse vand og sæbe, og ja. det er virkelig sjovt. Ja, og så er det også vigtigt at huske at nyde weekenderne hjemme hos en ven, som måske efter en elevfest og så videre, fordi at det er meget sjovt at ligesom se, hvor ens venner bor på efterskolen. Igen her, når det bliver sommer, så synes vi, det er rigtig fede ting at sole sig på terrassen. Det kan være virkelig hyggeligt også. Ja, ja, det er mega sjovt at sole sig på terrassen. Hvad var det mere, vi snakkede om? Så snakker vi også om at se en film på terrassen. Ja, det er i hvert fald mega hyggeligt, og sådan en fredag aften i overalt på året, så kan vi se film på terrassen. Det var sådan set de fem ting, vi havde, som jeg skulle nå på efterskolen. Ja. Så nu håber vi, at I når at nå på efterskolen, fordi at det er mega sjovt. Og så husk at nyde året. Det går hurtigt. Det går meget hurtigt.